I må kraftedeme lovgrive mig, ikke? Jo, selvfølgelig. Det er jo det, hele tillidsøvelsen går ud på, at du siger dine to problemer, du lader dig falde, og så griber vi dig. Kom så, Flemming. Hvorfor fanden skal I altid være først, altså, hva'? Vi skal alle sammen igennem det her, Flemming. Okay. Jamen, jeg kan jo også for eksempel starte med at sige, jeg har svært ved at håndtere kritik, og jeg savner intimitet i en nær relation. Tommy? Jeg er generet. Nej, du skal sige to ting. Det er jo derfor, øvelsen hedder problemer i par. Jeg er generet, og jeg er ordblind. Godt. Ole? Jeg kan være mere for Annie. Og Annie kan være mere for mig. Ja, det er fint. Så er det din tur, Flemming. Jeg drikker for meget. Og jeg var aggressiv. Jeg er impotent. Hvad? Tommy? Nej, det må ikke ske det her. Flemming, du må ikke miste tilliden. Fanden i helvede var der også noget lort, der lukkede ud, mand. Ja, det er ikke særlig smart at køre grin med hele øvelsen på den måde. Undskyld, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det. Nej, men hvis du har et problem af den karakter, så er det noget medicinsk. Jeg er slet ikke trænet til at håndtere sådan noget. Og jeg synes ikke, at det er en del af kursen. Hold da kæft. Tommy kan sgu da sagtens få den op at stå. Det er det, jeg altid har sagt, ikke? Sgu ikke noget, der hedder impotens. Der er kun noget, der hedder grimme kællinger. Selv for sjov. Det er ret ondt at sige sådan noget og gøre grin med sådan noget. Det er faktisk ret stort problem for mange, især mænd. Nej, ved I hvad? Jeg synes, vi fortsætter øvelsen. Ja, kraften må godt lov dig for, at vi ikke gør. Tommy, du giver nogle kvejebejer. Nej. Flemming, jeg synes, du skal blive her, og så genopbygger vi tilliden sammen. Hold nu din kæft, kælling. Har du det hævekort med, Tommy?